Bæredygtig forretningsforståelse, det er vigtigt, fordi også turismebranchen er jo i gang med den bæredygtige omstilling. Og vi oplever også en efterspørgsel blandt de gæster og turister, der kommer her, at de rent faktisk gerne vil have nogle oplevelser, hvor der er tænkt bæredygtighed ind. Så derfor er det nødvendigt at have den her viden, så vi kan understøtte vores erhverv i at omstille sig til de her forventninger. På vores kursus Bæredygtig forretningsforståelse, der lærer du om forretningsforståelse generelt, men med bæredygtighed in mente. Det betyder, at du lærer relevante teorier og modeller, og du får dem sat i praksis til din egen virksomhed. Man arbejder med praktisk nære cases, det vil sige cases for ens egen virksomhed eller ens egen erfaringer, og på den måde der får man erfaring med håndværket. På den måde bliver det heller ikke højt flyvende eller abstrakt, men du får nogle konkrete teorier og modeller, du kan arbejde videre med i din virksomhed. Derudover så bliver du klædt på til at kunne alle begreberne, hvad er ESG, hvad er CSR, og hvordan skal jeg arbejde med det i min virksomhed.